Velkommen til Dolomitterne. Noget af en gammel python, ja. Skal vi op Drogsnæk og Klatresteg. 850 meter ved Fredericia i regnvejr. Så er vi klar til sidste del af Farasang, selvom vi troede vi var nede i toppen, men vi tager lige et lille stykke med. Her er deroppe, der er 100 meter eller sådan noget. Så nåede vi den ægte top. Pies Viera. Cirka 2.964 meter. Og enden af den her Via Ferrata. Så nu går det kun nedad. Vi se, hvornår de sidste har været her. Det har de i dag. Nu fik vi vand, og det tordner. Solen er næsten fremme, men lige bag os er der tordenvejr. Klassisk bjergvejr. Status på dagens tur. Vi er næsten i mål nu. Klokken er 8:30, og vi har været i gang med Via Ferrataen. Vi gik vel fra bilen cirka klokken 11, tror jeg. Så det blev meget, meget længere, end vi lige havde regnet med. Vanvittig fed tur. Den tog lidt noget længere tid, end vi lige havde regnet med måske. Og så, men vi var på toppen ved 4-tiden. Og så er vi så bare gået nedad i siden, stort set uden pause. Så specielt nedturen har været meget, meget længere, end vi havde regnet med. Så planen er blevet nu, fordi det også kommer lidt vand i morgen. Til middag kommer der ret meget regn. Det er, at vi hopper ned i bilen, skynder os at pakke den, kører ned til Canacé, lidt ned ad bjerget, ser om vi kan finde en pizza eller et eller andet, og tage med i bilen. Og så kører vi ellers mod Arco og får lidt varme. Så satser på, at det er lidt mere end de her 5, 6, 7 grader, der er her lige nu. Og 0 i nat. Så der regner vi med 27 i stedet for. Det er hvad Charlotte har købt. En lang klipstik, eller bygård. Velkommen til.
Det er vores hjort direkte fra den mongolske slette, placeret her i den sydlige del af Dolomitterne. Kom indenfor. Herinde der er simpelthen indrettet. Virkelig fint lavet. Alt er bundet sammen. Der er sat op, så der kan laves en lille kop kaffe på Mokka-masteren, og ellers er der en skruer. Skål. Skål. Godmorgen. Klokken er 7:15, og vi er på vej op til Tinquetori. Vi ligger deroppe bagved. Vi har valgt at lave en tidlig start, fordi at liften går først klokken 9, så vi tænkte, vi tager lige den times gåtur op af pisten i stedet. Og det skal blive regnvejr omkring klokken 1, så vi skal hurtigt op. Så nu må vi se, hvor lang tid det tager at komme op. Charlottes første trad-rute i Dolomitterne, som hun fører. Du må ikke sige det, for jeg har ikke sagt det til min mor. Det er rigtigt. Heller ikke, at vi har været på kursus. Og så klatrer man op til, hvor de to klipper mødes. Og så klatrer man hele vejen op på toppen. Står vi heroppe i grotten imellem de to klipper. En masse turister gående under os. Vi har været på den her top, for eksempel. Så har vi været op på en top her bagved, men man kan ikke helt se den på grund af den her top. Men ja. Og så er planen, at i morgen, så står vi tidligere, og så går vi op ad den her sti. Og så går vi på her, og så klatrer man op, og så lidt til siden her, og så hele vejen op til toppen. Lidt. Godmorgen. Det er 2 Tinquetori. Vi er endnu en gang på vej op til tårnene. Vi er cirka lidt over halvvejs, tror jeg. Klokken er 7:20. Lidt mere træt end i går, men der er regn senere på programmet. Der er senere i dag igen, så vi skal tidligere op og klatre på Torre Grande. Vi står på midten af Torre Grande, og vi er cirka 50 meter op af den 100 meters multipitch vi er på. Velkommen til anden standplads. Ligesom mig. Hvis du har lyst.
Så nåede vi toppen. Var det ikke flot? Jo, det var meget flot. Pow! Nå, dagens rapport. De sidste 2 dage har vi været på lidt forskellige toppe. I går der startede vi med den top der. Bagefter så klatrede vi op om på den anden side af den top derovre med græntræet. I dag der lagde vi så ud med den top heroppe. Med, var der sådan en lille hat på toppen deroppe. Og så sluttede vi af lige der. Vi har været der. Og den. Og den. Og den. Hvad skal der ske i morgen? I morgen der skal vi på en dobbelt via Ferrata for at bestige Punta Anna. Og det kommer til at tage 12 timer. Så vi prepper lidt her til aften. Så bliver der fikset bil. Så kører vi op til Laugabjerg og starter på en via Ferrata, der går op med en bjergryg der. Så nåede vi toppen. Så starter vi på anden via Ferrata, efter at have brugt cirka 5 timer på den første. Top nummer 2. Klokken er 3, og vi starter klokken 8. Så står vi på vores anden top. Altså, nu skal vi bare ned. 6 timers via Ferrata.
fundet. Oppe i bjergene. Landet var 500 højdemeter nedad. Den der skøre. En lille boks. Meget lille boks. Perfekt. Sidste vandretur i Dolomitterne. Ja. Kører vi hjem i aften. Spørg du, om den forstår dansk? Så slutter Dolomit-eventyret på helt klassisk vis i regnvejr. Og vi lige præcis når at blive gennemblødt, inden vi når op til bilen. Og nu går turen hjem af. Hvor skal vi hen næste år? Vi tænker måske næste år at tage den top derop.